Skal vi sige, at du skal prøve det at komme ud og flyve rigtigt? Det kan muligvis være, at det bliver sidste gang, vi ser dig. Men det har vi lovet hinanden, at du skal ud. Og nu har du spist alt din mad. Kan jeg se. Og du er kommet tidligt ud. Og du har vendt dig meget til det. Skal vi prøve at se, hvad du siger til det her? Okay. Så, værsgo lille pjevs. Så kan man komme ud. Kom så. Kom så. Kom så, Karl. Ja, kom så. Kom så. Kom så med dig. Kom så, kom. Kom. Ja, kom så. Kom. Det har småregnet lidt, så der skulle være masser af orm derude. Kom. Ja, kom så. Ej, du ved da godt, hvordan man går ud. Du plejer jo ikke at være i det, kan man sige. Kom så. Friheden kalder. Kom så med dig. Kom, Karl. Kom her, der er helt om. Kom så. Kom. Kom, Jens. Kom med dig her. Kom. Kom så. Kom så. Kom, kom. Kom så med dig. Kom. Nej, det er vel ikke engang ud. Men det skal du. Kom så. Ja, kom så. Nå, skal du lige have madpakke med? Kom så, smukke. Kom så ud med dig. Simpelthen utroligt. Kom så med dig, Karla. Du skal ud og flyve, havde vi tænkt os. Ja, vi havde tænkt, at du skulle ud nu. Kom. Det mener du ikke måske? Ja, det er den vej. Det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Der var nogen, der siger ligesom dig. Kan du høre det? Karla, det er den mærkeligste solsort, der findes. Kom så ud. Og nej, du skal ikke bo hos mig. Kom med. Ja, tæt på. Tæt på. Kom så med dig. Kom så med dig. Kom. Nu har jeg lovet, at vi skal filme dig, når du flyver. Gider du så ikke godt gå ud?
Er det simpelthen for farligt? Ja? Er det simpelthen for farligt? Nu har jeg prøvet noget andet noget. Så det der, så er der noget ud i. Ja, kom her. Kom her med dig. Karla, kom nu. Du vil simpelthen hellere bo derinde, eller hvad? Det kan ikke passe. Ja, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så. Ja, kom så. Ja, kom så. Ja, kom så. Kom så. Ja, kom så. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så. Nej. Det har med sin madskål, det er meget bedre. Den holder altså ikke, Karla. Ja, kom så, Mina. Ja, kom så. Kom så ud med dig. Ja, tættere, tættere. Ja, kom så med dig, skat. Ja, kom så. Ja, kom så. Dygtig. Ja, kom så med dig. Nej. Ind igen. Det er simpelthen utroligt. Ja, Karla, det var nemlig flot. Sådan der. Så skal du ud og flyve. Ja, det skal. Jamen, så skal det ud og flyve nu. Ja, det skal. Jeg skal nok lade maden stå over det hele. Ja, se hvor fint der er derude. Og regner med basser og alting. Ja, er det spændende? Ja, er det spændende? Flyv så med dig, skat. Og tak for denne gang. Tak for denne gang. Ja, hvad skal man så? Opjøs. Hvad skal man så? Snøft, snøft. Flyv så, skat. Ja. Der er højt ned, hva'? Ja, det er spændende. Flyv, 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 flyv. Ja. Hej, Karla. Husk, der er mad her. Ja. Der er altid mad til dig her. Du har ikke så travlt, synes jeg. Nej, du har ikke så travlt. Det skal man så. Ja, hvor er det trist. Men det er den rigtige vej. Jamen, det er den rigtige vej. Men det er meget, meget trist alligevel. Det er meget trist alligevel. Lille pjevs. Nå, Karla, nu er du i hvert fald fri. Det ser ud som om, du lige skal se, hvor du bor. Det er udmærket. Undskyld, i hvert fald hvis du skal tilbage og spise her. Men det føles godt nok mærkeligt. Og man har haft det siden du var sådan en lille en. Og nu er du stået fræk. Ja. Flyv med dig, skål.
Hvad du kan. Hvad du kan. Tør du ikke rigtigt? Ja? Jeg lover, jeg lader maden stå. Det gør jeg. Der er altid mad her. Hvor er det huskendt, lille pjevs. Så flyver det med det. Jamen, så flyver det med det. Kalle, flyv, flyv, flyv. Ja, lille pjevs. Er det lidt svært at tage sig sammen? Ja, nu havde jeg ellers lige taget mig sammen. Kan du så ikke også tage dig sammen? Okay. Okay. Jeg er lidt usikker på det her. Ja. Så er Karla simpelthen væk over alle bjerge. Jeg håber, I har nyt at følge hende, fordi hun er simpelthen ude af syne. Hun skulle lige tage sig sammen, men ja, fuglen er fløjet, og fuglen er fri. Farvel, Karla. Lev vel.